Okay, Bastian. Du har tænkt dig at lave en meget god sundhedscreme, /drik. Ja. Hvordan gør man så det? Du starter simpelthen med at hælde lidt saftevand ned i. Og jeg skal sige jer, det her det er ikke for små børn. Det er ikke noget, små børn skal lave. Fordi det er simpelthen usundt for små børn, fordi der er så meget sukker i. Prøv at se, det er en masse saftevand. Og så skal der lige lidt mælk i. Du spiller helt på mig. Ja, og hvad så? Så kommer vi simpelthen til det vigtigste. Man skal tage lidt salt. Meget gerne læsøsalt. Og så smuldrer du det ned. Lige så stille. Og så derefter, så skal vi lige herop efter sukkeret. Og det kan jeg sige jer, det er bare noget, der skal masser i jer. Og som sagt, der er mange, der sikkert vil tro, at det her det ikke er en sundhedsdrik. Det er det skam. Og så efter det, så skal vi lige tage en blumme her. Og så stikker man lige et hul med. Så stikker man lige et hul med den skarpe skæg. Og så driver du simpelthen bare kødet ud. Og så fjerner du stenen, og den skal vi nemlig bruge til senere. Den skal simpelthen bare presses ud. Det her, det kan sikkert godt være et hårdt arbejde for alle jer nye. Jeg snuder lige. Så med simpelthen bare i hånden. Det behøver ikke være så fint. Og så skal det bare dernede i. Og så masser du simpelthen bare noget mere, indtil du har mastet helt. Må jeg så se din hånd nu? Ja, det er hvad der kommer ud af det, men det er sådan en værd. Og så skal skallerne lige ned. Og så er det meget. Var det ikke noget med, at der ikke skulle skaller i? Nej, men det er sgu lige meget. Det smager lige så godt. Alligevel. Men mange de vil sikkert tro, at det her det er ulækkert. Det er faktisk en helt naturlig proces. Og så skal der simpelthen bare lidt saftevand i. Nej. Der skal lige lidt saftevand i. Det skal kunne lyse i mørk. Ja, men så skal vi så blande det med den anden drik. Som består simpelthen af det samme, men bare med masser af mere salt. Nej. Og der er også ristet løg i. Og dem har jeg nemlig lavet før, fordi de skal nemlig tidligt. Og så hælder du. Der var også lidt lommer nede i. Og så skal vi snart til at drikke det. Og så Hey, og nu skal vi så se, om det er den rigtige drik. Nej. Vis mig lige drikken. Se, det er fuldstændig den samme som før. Ja. Nu skal jeg så til at drikke den. Som jeg sagde før, det er en meget lækker drik. Og som sagt, så hjælper den også på helbredet. Og den kan også give nogen sygdom. Jeg er allergisk over for det, så det er sgu ikke så godt. Og nu vil jeg betro Mikkel, min kameramand, en stor tjeneste, som simpelthen har hjulpet mig gennem hele min karriere. Ja, det har jeg sgu. Og så stopper vi for i dag. Farvel.